Goddag så folkens, det er Flødebollen her, og velkommen til anden episode af Hospital Tycoon Plus. Nu har vi 90.000, så lad os få købt en researchdesk. Items. Vi kan sikkert ikke researche noget nu, fordi det koster sikkert også noget. Men lad os få købt en, og så kan vi tjene nogle penge sammen. Og hvad koster det så at starte noget research? Det koster 10.000, så det har vi slet ikke penge til. 20.000. 40.000. 20.000. Aha, Mola Invest. Og spørgsmålet er, det er den her, eller den her vi skal. Vi skal have først. Men jeg overvejer lidt, om jeg skal have et kyrevåm til. Og lige det har taget sin tid at spare sammen. Og der er en masse gamle tv'er. Og vi skal også have hyret en research læge eller sygeplejerske. Vi skal jo have begge dele. Men det kræver lidt færre penge, end vi har lige nu. Og vi heller i hvert fald ikke penge til hvad hedder det? Til en ekstra af dem her. Det har vi ikke penge til. Ikke endnu. Og vi skal også lige sørge for, at vi har penge til restock. Fordi det er faktisk kurering, der lige nu er der ventetid på, fordi de kommer ind til doktoren med det samme. Vi skal have vistok engang, kan jeg se, ellers så kommer vi til at løbe tør. Så kommer der en postbud om lidt. Se, ice clone der, det er en bivirkning af common cold. Og hvor kommer postbuden? Det var ikke postbuden. Der kommer postbuden. Snail mail, men stille hurtigere end regeringen. Vi skal have vi skal have 14.000, så kan vi købe. Så kan vi starte noget research. Jeg har ikke råd til noget af det her. Det var en god gammeldags grind. Jeg er ikke bare research selv. Klik.
7.000. Kom så, flere penge. Skal have flere penge. Mit hospital kan ikke blive større. Ja, nu fylder han maskinen op. Jeg har også købt til at fylde dem her op. Men dem bruger vi ikke rigtig nogen af. Den er ikke... Klik. Og det er jo nogle andre, der er inde på serveren nu, end det var før. Ja, det man ikke må herover. Er den gået i stykker, eller en skuffe, eller hvad er det, der ikke sker der? Er det fordi, den er ude af stok? Du er ude af stok, tror jeg. Du har måske ikke penge til at vise stok. Og vi skal have 14.000 før. Vi kunne godt starte det nu, men så kommer vi i minus. Og jeg skal betale både løn og elektricitet. Og det skal jeg om 2 minutter. Så der rører jeg den lidt nedad igen. Så vi rører ned og lige om lidt. Jeg har øvet disabled tipsene herinde, fordi jeg blev lidt træt af, hvad han siger, og så har jeg disabled musikken. Fordi mens jeg lavede noget andet, jeg så noget YouTube, mens jeg sparede de mange tusind sammen. Jeg overvejer lidt at lave som den anden. Der var en anden en, jeg havde. Jeg ved ikke, om jeg viste jer det, men han havde sådan trippelvinduer. Og det gav lidt mere privacy end det her store overvindue, hvor man kan se ind. Det var lige om lidt. Lige om lidt. Så kommer... betaling af regningen, som vi skal betale. Prøv at se, hvor langt ned vi når. Lige ned vi går, og vi skal også huske, at vi skal have råd til at vise stok. Det er hele kernen i vores system. Lad os se. 4.750 plus 25, det er 775. Hvad er det ikke det, der står heroppe? Inden. Og så nu skal vi lige have sparet sammen igen. Til. Jeg har prøvet at placere en anden, ventemaskinen derovre, automaten, det kunne jeg ikke.
tager lige. Og vi stokker igen. Så vi kan holde os kørende. Så skal vi lige have 10.000 igen. Den 1.000. Kom så, flere penge. Er der nogle 60-stjernede læger? Nej, det nøses. Det er læger. Ja, ja. Christian Dynamite! Kom så, vi skal lige have 14.000. Kom så, vi mangler ikke så meget. Altså i virkeligheden burde jo faktisk ikke høre en læge, men en nurses. En nurse, men der er ikke nogen Christianen nøses. Fordi det er jo egentlig en nøs, jeg skal bruge bagefter, og de kunne også godt research. På den anden side, så går det hurtigere med en læge. Research. Standing research. I hyrer en læge. Og hvorfor står lægerne altid bare udenfor? Kom. Du skal hen og research. Vi prøver lige igen. Kom. Du skal hen og research. Assign. Ja, tak. Går du over og research, tak. Så bygger vi et georum her ved siden af, og vi skal lige holde øje med. Og nu sker der noget research. Det har også bare taget sin tid. Lad os se, hvordan det går herover. Nu har jeg i hvert fald fået Vistok. Lad os lige prøve at gå ned på de her hospitaler. Her er der startet med en åben koncept også. Og her har vi
og han har designet om. Eller også er det en ny, der er kommet ind. Der er så nogle planter, og så kan man komme herind. Og så er der et lager her. Og så har han åben lægerum. Koncentration. Okay. Nå, der sker noget research. Nå, nu skal vi bare holde øje med, at vi har nok af det her. Og vi har nok penge til at betale salær. Jeg tror, vi kommer til at være lidt i underskud, fordi det er ikke 4.775 mere. Nu er det 5.000 et eller andet. Og, ja. Og der er 2 minutter til. Hvem var det, der havde en sodavand? Så er der 5.231, vi har Vistok. Og der er 2 minutter til. Hvor vi venter på visøsen, og så ser vi lige. Så går jeg ud fra, at der bliver unlocket en ny maskine herinde. Nå, det er hvor meget man kan have, eller hvad? Så man kan have 3 diagnostisk og 3 maskiner. Eller hvad? Nå, det må jeg lige finde ud af. Nå, doktor, hvordan går det med din research? Du er over halvvejs. Det er godt at høre. Og du har hentet en park. Du er så dygtig. Tømmer skraldespanden, henter park og fylder maskiner op. Og så fejrer han også. Der var noget skrald herovre på et tidspunkt, der fejrede han også op. Og nu har vi da 7.000. Så kan vi godt klare paymenten, for det er kun 5.000 et eller andet, jeg er ret sikker på. Tusind har vi nu. Og der er 15 sekunder til 14 sekunder til regningen. Hvad koster den nu? Den koster 6.000 plus 25. Så det skal vi lige huske på. Når vi bruger penge, at vi skal have over 6.000. Og så vidt jeg kan se, så er det stadigvæk ikke diagnoserummet. Der er den helt store kø. Items. Maskiner. Nubavæg koster 8.750. Det har vi ikke penge til. Det skal vi have.
jeg ved ikke om... Nu har vi researchet. Vi skal have... Jeg har kun råd til den der, og det hjælper os ikke en ski. Og jeg har sat til 485. Det må bare grinde. Jeg tror, jeg grinder lige om lidt. Eller jeg grinder lidt, og så ses vi lige om lidt. Godt, nu har vi råd til en maskine til. Så vi køber den her, den er lidt stor. Og vi skal hyre en sygeplejerske, tror jeg. Vi hyrer på et skema. Og assign, og vi skal lige sætte pengene op på den her. Golden Age Estate. 500. Da vi får penge. Hvor står du egentlig henne, sygeplejerske? Du står der. Kan jeg ikke flytte den så en gang? Jeg vil godt lige flytte den en gang. Move. Den skal derhen. Vi skal i hvert fald ikke købe nogen væk lige nu. Nu skal vi lige spare penge sammen. Jeg tror, vi kommer lidt i minus. Fordi nu bliver det noget med 7.025, vi skal betale. Og vi har ikke så mange penge. Når vi måske lige præcis at få penge nok. Nej, vi når nok lige præcis ikke at få penge nok. Jeg synes ikke, de betaler noget for den her. Det er altså ikke gratis. 475 skal det koste. Det skal altså koste nogle penge. Ellers så hænger det jo ikke sammen. Vi når lige præcis at komme i minus 500. Nej, ikke engang minus 500, næsten. Nå, nu har vi 11 plus igen. Det går nok. Vi skal så også bare lige holde øje med visstokken. Compensa Steam har vi. Vi har faktisk ikke så meget liquid cure. Nej, vi må lige vente til... Nå, jeg tror, jeg ender den for her og sige tak, fordi I så videoen. Smid meget gerne like, smid meget gerne en kommentar. Jeg ender den her, og jeg siger, smid meget gerne en like, smid meget gerne en kommentar.
Del meget gerne med venner, bekendte og familie, og husk at abonnere og subscribe for fremtiden, hold på min kanal, og så ses vi bare i næste video. Farvel, folkens.